nummer 15 i mål på 3.08.2. Magnus Hæk i hans fine Subaru op på vægten. Jesper Sehusen i hans Skoda Octavia ude på Olievejen nede ved knækket. Og vi har Jakob Madsen i hans Oblater holdet klar. Og Jakob Madsen kommer i fin stil rundt over det nye lille hop, der er blevet lavet i hans fine Oblater. God gas, og Jakob har rigtig god fart på en